Nu skal vi faktisk vide, hvordan man skøjter. Se det fra. Og så er det mig. Ui. Så er det start. Nu skal man gøre det igen, for at vise det rigtigt. Nu er det og så er det mig! Hvor er dig? Den skal ind på internettet på YouTube. Spasserunger. Den skal hedde Spasserunger på sneen. Ja. Ui. Skal man lægge sig ned, faktisk? Men det er sjovere at ligge på siden. Du kører ind i mig. Og nu brækker isen, fordi Sara står på den. Det er sjovt, ja. Lavet af Maria har sjæs. Ja, Maria, find det her. Jeg frier til dig. Hun frier. Ja. Jeg stoppede friningen. Nu skal vi faktisk glide. Det er Freja og Sara, der glider. Freja og Sara. Ja, nej, Laura og Sara. Det er Laura. Laura, det er hende der. Og det er Sara i det sorte. Mig og Laura har den samme jakke. Faktisk. Og nu vil jeg også glide! Jeg har ondt i sidelårene. Jeg har ondt i rygmarven. Nu skal jeg faktisk glide. Nu glider vi alle sammen på samme tid. Og jeg skal sidde ned. Wow. Au, det skal knække min ben. Ja, okay, det går fint hurtigt. Ja, det går rigtig hurtigt. Hej, hej.